Camilla, hvis du åbner den der, ikke? Så skider jeg dig i ansigtet. Det lyder ikke hyggeligt. Det synes du alligevel ikke. Nej. Jeg vil bare få lov til at skide i fred. Det er ikke nej. Så filmer igennem nøglehullet, din fucking fag. Jeg prøver! Tittebag! Jeg kan ikke komme længere frem, hvis jeg gør det, så rører min røvskud af luftrum. Det var min hånd! Nej! You guys have serious issues. Camilla, lige om lidt, ikke også, så skider jeg ind i kameraet. Så skal du være god til at ramme, skat. Jeg laver bare sådan en strem ud af nøglehullet. Shut up, guys! Spyttede du lige, eller var det en skid, jeg kunne høre? Det ved jeg ikke, hvad vil du gerne høre. Det er når jeg er dårligt. Nej. Det er når Sæt når jeg er dårligt. Nej, skal du skal koncentrere dig. Sæt når jeg er dårligt. Sæt når jeg er dårligt. Men du skal sige, at du er nerveflash. Jeg er ikke færdig. Sæt når jeg er dårligt. Sæt når jeg er dårligt. Vil du vide hvorfor? Ja. Fordi det stinker. Sæt når jeg er dårligt. Sæt når jeg er dårligt. Sæt når jeg er dårligt. Lugter det? Jeg kunne fanden om det lugter. Jeg tror, din stank er ved at sive ud af nøglehullet nu. Det er shit, tjøler. Shit, jeg sidder også og spiller. Sæt når jeg er dårligt. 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 Now flash.